Vi skal gøre det her kort, men intensivt, og i øvrigt en fantastisk aften at være på Hvidovre Stadion. Sådan skulle det være altid, når vi spiller på hjemmebane her. Drengene har glædet sig utrolig meget til den her aften, så hjælp os i anden halvleg med, at de i hvert fald får med en mere end en Vejle. Men det er ikke derfor, vi er her i dag. Vi er her i dag, fordi vi skal hylde tre særlige mennesker, som har betydet utrolig meget for Hvidovre IF. Det er tre mennesker, som tilsammen har mere end 200 års medlemskab af Hvidovre. Den første blev medlem i 1948, Hebo, og i 1950 Lasse Hebo, også Allan Hebo og Teddy Hebo i 1960. Og alle tre har på hver deres måde gjort en kæmpe indsats for den her klub. Lasse er fra vores guldhold i 1966. Henning har arbejdet meget som kasserer og regnskabsmand i klubben, og Teddy er tidligere direktør i Hvidovre Fodbold AS. Det er også en kæmpe ære at kunne udnævne jer til æresmedlemmer af Hvidovre Idrætsforening, og en dybfølt tak for os alle sammen for den kæmpe indsats, jeg har gjort igennem alle de her mange år. Henning Hebo, tusind tak. Lasse Hebo, tusind tak. Teddy Hebo, tusind tak. Skal vi give dem alle sammen en stor hånd? Tak, venner. Ja, ja. Tak, Teddy. Tak. Og vi er jo først lige begyndt, jo. Ja, rejsen er lige startet. Tusind tak, Henning. Ja, velkommen. Så dejligt, du kunne være her. Tusind tak, Lasse. Fantastisk. Ja. Det var helt utroligt. 200 år plus, ja, ja. Altså, både for så alt det, hvordan det var i 1948. Husker du, da det startede? Jeg er selvfølgelig en lille bud. Ja. Ja. Jeg kom hjem og overraskede konen. Jeg var sandt, hvad jeg ville handle, mand. Det er godt, det er meget velfortjent. Æresmedlemmer, det kan ikke være bedre. Nej, det er en god dag, ja. Det er godt i bogen. Ja, det er. Skal vi have et billede af jer her? Skal vi følge mere op sidenhen, eller hvad? Skal vi følge op sidenhen, eller tager bare senere, ikke? Vi skal ikke snakke mere i dag, vel? Nej, men de har jo ikke. De har ikke. De har ikke.